Når solen skinner i Nyhavn, og københavnerne solbader sammen med tusindvis af turister langs med Boldværket og de historiske restauranter og caféer, så åbner Gedser Rev Fyrskib landgangsbroen, og det er muligt at besøge en svunden tid i dansk søfartshistorie, ganske gratis og ovenikøbet med en kvalificeret guide fra Nationalmuseet. Fyrskib nummer 17, eller som det kaldes i daglig tale, Gedser Rev Fyrskib, var et af i alt 25 fyrskibe, der lå i de danske farvande for at varesko skibe mod lav vandstand i forbindelse med rev og sandbanker. I tågevejr kunne man høre de lange toner fra tågehornet, og om natten lyste fyret med bestemte signaler, så skibene vidste, hvilken område det nærmede sig. Fyrskibene af denne type blev bygget i slutningen af 1800-tallet, og de sidste blev bygget af stål. Fyrskib nummer 17, der er bygget af kraftig tømmer, fungerede ved det farlige område syd for Gedser, kaldet Gedser Rev, frem til 1972. Fyrskibet Gedser Rev fremstår helt unikt med sin nuværende aptering og udseende, som det så ud umiddelbart efter en tragisk hændelse i 1954, hvor skibet blev påsejlet fra bagbords side og sank på få minutter. Den 3-cylindrede Vølum-motor, ankerspillet, tågehornene med videre er fuldt ud funktionsdygtige i dag. Og mandskabskammerne står, som da det sidste skiftehold forlod skibet i 1972, og de royale portrætter hænger på deres plads over sofaen i skipperens kahyt.